Jeg tror, vi har fået lyd. Hallo, hallo. Hallo, hallo, hallo. Jeg vil sådan set byde velkommen til den næste taler. Og den næste taler er Lars Tvede, som er taget hjem fra Schweiz, hvor du bor normalt. Og du er jo kendt for, at for det første har du skrevet en masse gode investorbøger, som har været meget populære. Jeg ved, at rigtig mange af vores medlemmer opfatter dig som deres investorguru. Nu vil jeg forsøge at lægge rigtig meget pres på dine skuldre, bare for at få dig til at slappe af. Og jeg ved også, at du er meget brugt i mange mediesammenhænge. Du lader dig også rimelig ofte interviewe. Men det er første gang, jeg har fornøjelsen af at have dig her, sammen med mig i hvert fald. Og jeg er rigtig glad for, at du har taget tid til at komme herop. Og en af de andre ting, som jeg er meget, meget stolt over, det er jo, at din splinter nye bog, der hedder Børshaj, den udkommer lige præcis i dag. Så den dufter stadigvæk af tryksværte. Og alle jer, der ikke har været så heldige nu at komme hen og købe den med rabat over på standen, som er inde til højre, for 250 kroner, som er 100 kroners rabat. I har muligheden for at gøre det bagefter, fordi Lars har lovet, at han går ind ved siden af og signerer, hvor I kan købe bogen. Og det er en interessant bog om, hvordan Lars blev investor, hvordan du er blevet iværksætter, for det er du faktisk også, og hvordan du i virkeligheden har tjent en masse penge, og også tabt ret mange penge, og hvad du lærte undervejs. Og mit allerførste spørgsmål til dig, det er faktisk inspireret af en film, som jeg så for nogle uger siden til sådan noget 444-premiere, og det er den her berømte, jeg tror den hedder Wall Street. Gør den ikke det? Wall Street eller 2? Wall Street 2. Eller Wall Street 2, ja. Der er der et spørgsmål i den her film, som går sådan her. What's your number? Du tænker på, hvor meget jeg gerne vil tjene? Ja, det er et nummer, du har her. Det der tal, du har heroppe i hovedet. Ja, jeg er ikke en af dem, der siger, at penge ikke betyder noget for mig. Jeg kan godt lide det, man kan bruge penge til. Men jeg har aldrig haft et magisk tal, som jeg sigtede efter. Og den der episode, jeg skriver i bogen, hvor jeg pludselig på ret kort tid tjente 1 milliard, det var ikke noget, jeg nogensinde i mit liv havde regnet med. Det var bare noget, der skete. Og jeg kan nærmest sammenligne det, så hvis man forestiller sig, at man er fodboldspiller, og man løber rundt, og man dribler, og alle prøver at angribe en, og man styrer udenom den, og så videre. Og så pludselig kigger man op, og lige foran målet, det havde man slet ikke regnet med. Det var nærmest sådan, det var. Men det var så også en uvirkelig verden, fordi det var en boble, og det klaskede sammen alt sammen, og jeg var i lock-up, jeg måtte slet ikke sælge nogen aktier. Så det var sådan en fornøjelse, som bagefter blev til det modsatte af en fornøjelse. Så det er faktisk derovre, hvor du siger, at det er mere held end forstand? Nej, der er faktisk noget, jeg... Hun er lidt hård ved mig. Ja, nej. Nej, jeg skriver faktisk i det sidste kapitel i bogen, der skriver jeg noget om held og uheld. Og jeg mener, at alle mennesker får held og uheld i deres liv. Men man kan eksponere sig selv med vilje for at få mere held og uheld. Og det er, hvis man prøver en masse forskellige ting og flytter rundt, ser mange lande, møder mange mennesker og sådan noget, så løber man ind i ting. Og det, man måske kan gøre, det er, at man bruger held til mere, end man bliver ramt af uheld. Så hvis man lærer at gå udenom uheld, og så tage fat i heldet, så kan man få noget ud af det. Andre siger jo også, det er et spørgsmål om timing, altså at være på det rette tidspunkt, på det rette sted. Ja, det er et af mine hovedtemaer som investor. I 90'erne, jeg lavede teknologivirksomheder. Og det gik så forskelligt, men jeg investerede i teknologivirksomheder, og jeg stiftede et par stykker selv. Og dengang, jeg kan ikke huske præcis, men jeg tror Nasdaq steg 1000% på 6-7 år. Ikke? Altså det var der, man skulle være. Det var en fantastisk historie. Og så til sidst så steg det selvfølgelig for meget, som det tit gør. Men hvis man bare var i teknologi og investerede i teknologi, så var det meget svært ikke at tjene penge på det. Så efter krakket, så jeg tror, det er meget sjældent, at efter et bullmarked er faldet sammen, altså det bliver hovedtemaet næste gang, så bliver det noget andet. Så efter krakket, der sad jeg der i 2001, så vidt jeg husker, jeg mener, det var årsskiftet 2001 til 2002, der sad jeg med Wall Street Journal, og så på bagsiden, de havde sådan et investor-tillæg, så var der en tabel, som viste forventet price earnings for forskellige markeder, fra de dyreste til de billigste. Og så nede i bunden, der stod Rusland. Så stod 2. Price earnings 2 for Rusland.
vil sige, at du har 50% earnings yield. Det var fuldstændig til grin. Så jeg spurgte så forskellige folk, jeg kendte, som havde arbejdet i Rusland, hvad de mente om det, og så sagde de, det skal du aldrig gøre, fordi russerne, de stjæler med arme og ben, og det er korrupt og er ved at falde fra hinanden og alt muligt. Men så tænkte jeg, jamen det der earnings, som de bogfører, det er jo efter, de har stjålet. Så jeg ved ikke, hvad det er før, men hvis vi går ud fra, at de ikke stjæler mere i fremtiden, så er det okay, ikke? Så derfor så... det er investor logic, eller hvad? Jamen nogle gange så, jeg er måske mest en intuitiv investor. Jeg kigger på de store, brede ting, og så prøver jeg på at finde et eller andet, der ser helt fjollet ud. Og det der så helt fjollet ud, så kontaktede jeg nogle banker og bad om at få deres analyser for det russiske marked. Og de havde så nogle lidt andre tal, så måske var forward price earnings 4,6, men så tænkte jeg, hvis Indiens og Kinas økonomier vokser så meget, så kan det være, at de skal bruge mange råvarer, så kan det være, at råvarepriserne kommer op, så earnings kommer højere op, selv efter der er blevet stjålet. Ja. Så jeg stiftede så et firma, der hedder Beluga. Apropos? Altså inspireret af Rusland, og så investerede jeg meget i det, og det russiske indeks steg cirka 1000%. Og det er det, jeg mener, at der kommer med jævne mellemrum, kommer der et tema, hvor der er en sektor, eller en region, hvor aktierne stiger cirka 1000% på 5, 6, 7, 8 år. Og det er selvfølgelig altid nemmere at se det bagefter end før, men hvis man kan finde det, så er det egentlig ikke så hårdt at investere. Så skal man bare være i det. Så det er Rusland. Ja, det lyder meget nemt. Rusland, først var det Rusland, så blev det så til emerging markets, og det gjorde jeg så på alle mulige måder. Jeg købte tyrkiske lire og argentinske pesos og kinesiske H-aktier og alt muligt andet. Og tjente formentlig ikke på det hele, hva'? Nej, altså jeg tjener og taber, som alle andre, men det var sådan et tema, hvor det var sådan et 1000% tema indtil 2008 cirka. Det, der er interessant med det tema, der handler om IT-boblen, som du selv faktisk var en del af, og hvor du når at opleve på et tidspunkt, jeg læser i din bog, du skriver, at du har gjort dit selskab op, som vokser helt grotesk meget, og pludselig er, jeg tror det er 1,3 milliarder værd, da det topper. Er det ikke noget i den retning? Den 24. februar 2000. Okay, så du har ikke et tal i hovedet, men du har i hvert fald en dato i hovedet. Klokken 4, ja. Der toppede den. Og jeg ved, at du på et tidspunkt sagde, at du havde gjort det op i en bil, og nu burde jeg nok kunne huske, hvad det var for en bil. Jeg kan huske det. Så det. Ja, det var i hvert fald en meget hurtig bil, kan jeg huske. Hvad var det for? Hvorfor? Jamen, derfor, jeg er fuldstændig barnlig stadigvæk. Men jeg havde lavet regneark, som jeg havde linket til aktiekurserne. Det regnede ud, hvor meget min formue var. Og så kunne jeg ikke lade være med at lave en link til, hvor mange Ferrari'er jeg kunne købe for min formue. Så på et tidspunkt kunne jeg købe godt 1000 Ferrari'er. Og så havde jeg så lavet en link videre, som regnede ud, hvis jeg satte dem alle sammen i forlængelse af en anden kofanger til kofanger, hvor langt det ville være. Det ville så være 4 kilometer, hvad man selvfølgelig ikke kan bruge til noget. Nej, men det var jo selvfølgelig en måde at gøre det meget nærværende på. Ja, det blev meget konkret, ja. Nu er jeg lige, mens vi er ved det med bilerne, så har du jo faktisk nogle biler, men dem har du som investering, sjovt nok, ikke for meget så meget, fordi du egentlig gider køre så meget i dem, vel? Jeg har ikke noget meget at køre i dem, men jeg har nogle Bugatti og en Panhard Levasseur. Og det er også, jeg er godt sikker på at høre, jeg ved ikke en dyt om biler, men jeg er ret sikker på nogen, der kører stærkt. Nå, men rent faktisk, nu bringer du mig ind i et tema, som kigger lidt ind i fremtiden, fordi jeg tror, der måske, jeg er ikke sikker, men jeg tror, vi måske ser tilløbet til en boble i det, man kalder real assets. Og det, der sker, det er, at kinesere og indere især, men folk fra emerging markets, de begynder at melde sig på scenen nu. De dukker op i Europa og på verdensmarkederne, og de køber de der frontline villager rundt omkring og huse på de dyreste gader i London. De køber antikviteter. Vinindekset, LIVEX 100-indekset er på all-time high nu. Det er faktisk stiger næsten hver dag. Og Collector Car Index nåede all-time high sidste år. Nu ved jeg tilfældigvis, at chaletpriserne i Verbier nåede all-time high sidste år. Det var midt i krisen. Så det, der sker, tror jeg, er, der kommer en væg af penge fra udviklingslande og flyder ind over vores økonomier. Og fordi det er folk, som ikke har en investeringstradition, som vi har, hvor de arbejder med sofistikerede fonde og futures osv., de kommer fra en anden kultur, så køber de ting, de er sikre på, at de har.
at de kan se og røre og så videre. Guld er også jo i et bullmarked nu. Jeg ved ikke, hvor langt det går, men jeg tror, det fortsætter et stykke tid. Så det er et tema. Det er så håndgribelige ting, som er kendte investeringsgoder, kan man sige. Man ved jo ikke, altså vi har lige oplevet, at man ikke engang vidste, at man havde sine penge, hvis de stod på en konto i banken. For det kan være... det gør man så stadigvæk ikke. Jeg engang snakker om ikke bank, men altså... men det kan folk... Den type investorer kan godt lide sådan noget. Hvad er nogle af de andre tendenser, som vi vil se? Jeg ved, du har jo lavet et kæmpe analysearbejde. Det jeg også synes, at I skal være klar over, det er, at det kan godt være, det lyder enormt nemt. Men Lars, prøv lige at fortælle, hvor meget du studerer, hvor meget du læser per dag. Jeg læser omkring 3 timer cirka. Intensivt, ikke? Og det er, jeg får de der mest PDFs-files fra banker. Og jeg abonnerer på forskellige ting også. Og der er også et netværk af venner, der sender ting rundt. Så jeg læser omkring 3 timer, og så sidder jeg og kigger på graferne på vores eget system Caricon. Og, som er et af de nye selskaber, du har etableret. Og prøver at få en fornemmelse af markedet. Og så kan jeg godt lide at stå på ski, gå en tur eller sådan noget, lave noget træning for at bearbejde informationerne. Og det egentlig, så er det ligesom, sådan som jeg ser det, så er det ligesom, og nu lyder det alt for pompøst, men en ekspressionistisk maler slår sådan nogle streger, ikke? Og hvis du kigger bare på nogle få streger, så kan du slet ikke se, hvad det er. Men når der er nok af dem, så kan du pludselig se, det er et billede. Og sådan synes jeg også, at måden, jeg prøver at forstå verden på, det er, jeg læser om teknologi, om politik, og om nationaløkonomi og pengestrømme og alt muligt andet. Og jeg ved egentlig ikke, hvad jeg leder efter. Jeg leder ikke efter noget specielt, men så kan man så se, at der er nogle ting, som markedet ikke rigtig har opdaget. Det er egentlig det, jeg leder efter. Men jeg ved ikke, hvor jeg skal kigge. Jeg kigger på det hele, og så dukker der pludselig noget op. Så det, man kan sige, det er, at du tager en masse puslespilsbrikker, som er sådan helt tilfældige ind i hovedet, og det kommer jo så i løbet af de 3 timer om dagen, og så går der noget, træner du på en eller anden måde, hvad det enten nu er ski, eller hvad det var, du gjorde, og så ryger puslespilsbrikkerne faktisk på plads, og du får det er mønstergenkendelse. Det er jo egentlig det, den menneskelige hjerne er bedst til, det er mønstergenkendelse. Og det der for eksempel, det er jo ikke typisk, at man sidder og kigger på vinpriser, hvis man vil investere i finansmarkedet. Men jeg lægger bare mærke til, at vinpriserne er på all-time high. Så tænker jeg, hvorfor er de det? Og så spørger nogle mennesker, så siger det fordi kineserne køber. Og så var jeg ude at sejle i sommer, og så flere gange, der oplevede jeg, at vi så nogle kæmpe store både. Og så tjekker jeg på internettet og spørger nogen, så siger jeg, hvem ejer dem? Det er sådan nogle indere. Så tænker jeg, hvordan tænker de der mennesker? Jamen, det er jo dem, der køber alle de her både og de der ejendomme, som er så afsindigt dyre. Russerne var der jo før dem, ikke? Så begynder jeg sådan at få en fornemmelse af, at der er noget, der er ved at bygge sig op her. Og det er sådan typisk